Hej Michael. Hej Rasmus, hyggeligt at se dig. Hvad laver du? Jeg sidder lige og klipper en enge til julepynt. Det kan være, du kan hjælpe mig med at finde ud af, hvordan den skal se ud. Ja, det er mega nemt at lave en enge. Det er bare et menneske med vinger på. Det er jeg altså ikke helt sikker på. Har du set en? Nej, kun på et juletræ. Har du set en? Jeg ved det faktisk ikke. I Bibelen står der om nogen, der møder engle, at de tror, at det er helt almindelige mennesker, de møder. Så englene kan åbenbart godt se helt almindelige ud. Det er sjovt at tænke på. Ja, og ved du, hvad der også står? At vi alle sammen har en engel, der er hos os, selvom vi ikke kan se den. Hvad? Har jeg en usynlig engel ved siden af mig? Det er da sådan lidt uhyggeligt, er det ikke det? Nej, slet ikke, fordi englene er gode, også selvom de tit er usynlige. Hvor kommer en engel egentlig fra, Michael? Jamen, de kommer op fra Gud. Han sender dem afsted ned til jorden for at ordne nogle vigtige ting her. Wow. Og samtidig så skal de også give nogle beskeder til nogen på jorden. Sådan lidt ligesom et postbud, der kommer med julekort. Sådan en engel sendte Gud til Jomfru Maria. Fik Jomfru Maria et julekort? Nej, hun fik ikke et julekort. Men hun fik en julebesked af englen fra Gud af. Hvor boede hun? Hun boede i den lille by, der hedder Nazaret. Englen skulle give besked fra Gud om, at hun skulle være mor til Jesus. Men det er da bare et eventyr, er det ikke? Det er da slet ikke sådan ægte, vel? Jo. Det er helt ægte. Byen er en rigtig, virkelig by. Sådan en, som stadig findes nede i Israel. Man kan rejse ned til Nazaret og holde ferie, for eksempel. Nå, har du været det? Ja, jeg har faktisk prøvet at være i Nazaret en gang. Så du så englen? Nej, den var taget afsted igen. Men i Bibelen står der, hvad den sagde til Maria. Skal jeg prøve at læse det for dig? Ja. Okay, så må vi lige prøve at se, om vi kan finde det herovre. Så skal vi prøve at se. Jo, her står det. Englen sagde, se, du skal blive med barn og føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Okay, hvad sagde Maria til det? Jamen, hun sagde, at det var i orden. Hun sagde, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske, som du har sagt. Og så tog englen afsted igen. Tog postenglen så Marias svar med tilbage til Gud i himlen? Ja, det gjorde den. Men hvorfor skulle han egentlig have besked fra Gud? Min mor vidste altså godt selv, da hun var gravid med mig. Jamen, det var jo fordi, at Maria hun skulle føde Guds barn. Jesus, han var Guds søn. Han var ikke et almindeligt barn. Men hvem var så faren? Det var Gud. Fik Gud et barn med Maria? Ja, han gjorde. Det er det, der er så fantastisk med Jesus. Han er både Marias søn og Guds søn. Så han er både Gud og menneske på samme tid. Cool. Nå, men vi fandt aldrig ud af, hvordan vores engel skulle se ud, om den skulle have vinger eller ej. Kan vi ikke lave den med kun én vinge? Med én vinge? Ej, Det bliver vist for mærkeligt, gør det ikke det? Nå. Hvad så med at folde vingerne om på ryggen, så den ser almindelig ud, når man ser den forfra, men man kan se vingerne fra siden? Det var faktisk en rigtig god idé, du fik der. Det prøver vi. Sådan, så hænger vi den op på grenen her. Ja. Ej, hvor bliver den bare fin. Du, Michael. Ja, jeg tror næsten sådan, jeg kan høre englene synge nu. Kan du også høre det? Jeg tror, det er Nana. Skal vi gå ned og høre, om hun har fundet en englesang? Ja! Lad os gå ned til Nana. Nøj, Nana. Hej. Er det engle, der synger? Ja, det er vist bare mig, tror jeg. Wow. Ja. Det er meget smukt. Tak. Skal jeg synge sang igen for jer i dag? Ja, meget gerne. Ja. Ja, vil du det? Jeg er lige ved at synge en om engle. Ja. Ja. Thank you.
skinsklæder på.